Men heroppe af garagen, så har, der har vi en klatrerose. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men den gror meget kraftigt, og den har, for at få lidt styr på den, så kan I se op på gelænderet deroppe, der er på rækværket, der er sat sådan nogle galvaniserede rivenet op. Og så har jeg bundet dem fast til det, så meningen er simpelthen, at hele den her væg her, hvis man kan kalde det det, at den skal simpelthen dækkes til med roser. Ja. Og for nu at hjælpe lidt fra den anden side, så vil jeg plante en rose her også, og, som så skal gro op fra den anden side. Ja, ja, det er planten. Den er 5 år gammel, eller? Den er 5 år gammel, ja. Ja. Det er den.